hej til jer alle sammen på den her fredag. Nu er det blevet eftermiddag, og Thomas og jeg er ved at træne i træningscenter i dag, så det går rigtig godt med træningen. Vi træner 2 gange om ugen, og det synes vi er fint. Og så føler vi også, at vi kan tillade os at tage en kage en gang imellem. I dag er det fredag, og vores rengøringskone er i gang med at støvsuge i stuen. Det er bare super dejligt, og jeg har aldrig haft så rent et toilet før, efter hun er gået i gang med at skrubbe gulv. Og så vi har det godt, men vi er også nogle meget taknemmelige mennesker, så jeg synes også, vi fortjener det. Og nu vil jeg lige gå ud og se, hvad Thomas laver. Hej skat. Hej. Hvad laver du? Jeg står også med din frokost. Ej, jeg er altså også meget forkælet, skat. Ja, det er du. Rengøringskoren inde i stuen, og min mand laver frokostmadder, og... Ja, du har det rigtig godt. Jeg har det vist rigtig godt. Men jeg er også et meget taknemmelig menneske. Ja, det var godt. Jeg synes, det selv er meget sød og taknemmelig. Sød valg mennesker. Det er du. Det var godt, skat. Så jeg tror bare, at Gud ved mig det bedste. Og dig. Og mig også. Ja, ej, ja, god mad. Ja, jeg er også meget taknemmelig. Ja, jeg skal også ud og handle senere. Ja. Og vi skal hente med Sofia, og vi skal hygge i aften med X-Factor og Disney Show. Ja. Og jeg skal ud og købe fredagsslik. Ja. Så bliver Sofia nok... Også, ja, Sofia bliver nok så lidt, hvis ikke der er noget nyt fredagsslik. Ja, jeg tror også. Ej, makrammad, det er altid godt. Ja. Så froskeroven og ost med... Det er godt med fisk. Ja, det er godt med fisk. Nå, jeg går lige ind og ser, hvordan det går med narter inde i, inde i stuen. Gør det. Jeg lover jeg, at vores toilet er blevet rent. Det har aldrig været så rent. Nu narter er i gang her. Hold op. Hej Nada! Går det godt? Ja, jeg har det. Ej, hvor er det fint alle vejen, Nada. Du er virkelig effektiv. Virkelig, Nada. Det bliver så fint. Nå, nu sidder jeg på soveværelset, og Thomas har været så sød at komme op med nogle lækre frokostmad til os. Nu skal vi lige se lidt TV. Vi ser sådan et underholdningsprogram, der hedder Flyt eller Forny. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set det. Det er noget, der kører fjernsyn med nogen, der kan vælge mellem, om de vil fornyde deres bolig med nogle ting, eller de skal flytte. Og det er nogle herre sjove fyre, der er med, som er ejendomsmaler. Jeg ved ikke, hvad ham den anden er. Han er sådan en designer, hedder det. Men det er super sjovt, når Thomas er færdig at grine hver gang. Så skal vi lige se, og så skal vi hente børn, og jeg skal ind i tur handle. Så jeg laver altså også lidt herhjemme. Det er ikke kun Thomas og vores rengøringskone. Jeg laver altså også noget. Så, men nu vil vi lige spise mad. Det er altså nogle gode mader, du har lavet, Thomas. Det var godt. Har du også taget med til dig selv? Ja, ja da. De ser gode. Torskehår, makrel, ost med tomat på. Tak, skat. Det var så lidt. Jeg har mig og Kasper. Og der er også en flok start. Ja, det er et rigtig sjovt program. Det er jo her, at man kunne lave et ekstra værelse, men jeg ikke er meget for jo, fordi så skal vi have en ny garage. Hvad er jo ekstra værelse? Det er jo bare ikke til børn. Ja. Nej. Det er til drenge og mænd, så de kan blot spare dæk, spare fugtsfelt. Altså, jeg synes, Lars er meget rart. Han rammer rigtig meget flip med de ting, han egentlig siger. Så forkøler jeg dejligt, ikke? Så ligger vi heroppe og slapper lidt af og ser fjernsyn. Dejligt. Super hyggeligt, at vi skal hente børn. Går lige at tage sådan en time-out, hvor vi ser fjernsyn sammen om eftermiddagen. Der har den faktisk også holdt ude, men... Så er jeg i Netto, og jeg har lige forhandlet ind. Så hvis jeg har lidt røde næse og kender, så er det fordi, jeg lige har stået i kulden og puttet tingene i bagagerummet. Men nu skal jeg lige bruge den, og så skal jeg nok vise jer, når jeg kommer hjem, hvad jeg har købt. Og som I kan se, lige nu holder jeg ude foran vores Netto her. Og jeg skal nok lave en video, når jeg kommer hjem og vise, hvad jeg har købt af fredagsslik. Og ja, husk også at følge mig på min Instagram, sannevillefamilyofficiel. Der ligger rigtig mange videoer og småklip fra i dag, hvis I har lyst til at følge med. Og nu tror jeg sikkert, at jeg skal på pizzeria, men nej, det skal jeg ikke. Jeg skal bare lige over brugsen og hente en pakke, jeg har derovre. Står lige her brugsen, og jeg har taget 2 lunch surprise til Amalie og Sofia, så bliver de glade. Jeg har taget dem her med noget makeup på. Nå, nu skal jeg hen og finde den kasse, jeg skulle have. Nu skal vi selv ikke købe mere. Er det svært at få de der lunch surprise op? Ja, det er mit sagt. Det er faktisk umuligt. Men hver gang vi køber dem, så er det svært at få op. Ja. Malle, fik du din lunch surprise op? Ja, det er en leppomad. Ja, det er en. Hvad? Se. Det er en leppomad-ring, mor. Nu bliver jeg lavet, hvad man siger det. Prøv at se.
Prøv at se, hvad jeg fik. Jeg fik en læbestift. Prøv at se. Jeg skal lige prøve at tage den på. Det er ikke mig. Men jeg fik det samme som dig. Og så er det... Ej, den giver rød farve, Malle. Som du ikke tror det. Prøv at se, hun har fået røde læber. Ja. Og så har jeg fået... Der står også det make-up. Sådan en her. Min pibo. Det er sjovt, det er for lunch surprise over vores brug. Og må jeg behøve at give smil, fordi jeg har fået det samme som er det glimmer? Jeg tror, det er glimmer. Mor, den er nu endelig på mad. Må se, hold den lige stille. Ah, den er sej. Lunch surprise. Ej, det sprøjter altså på mig. Og mit kamera. Tror du ikke, det er til håret? Jo. Jeg tror, det er en lille hårspray, der er glimmer på. Ja. Ej, hvor er det sejt. Men jeg vil ikke have det, jeg udstikker det. Flot røde læber, Malle. Jeg ved, hvordan kan jeg lukke den igen? Og så... Sofie, vi skal lige sælge. Nej, stop, Milla! Åh, oh, Milla er ikke drænt, Sofie. Sofie er så træt om fredagen. Jeg brugte en læppermadring, som jeg sagde. Ja, nå. Ej, en læppermadring. Det sagde jeg også. Ej, det vidste jeg ikke, da jeg købte. Far, det er sejt. For jeg vidste bare, det var en læppermadring. Jeg kan åbne låget, og så er der en læppermadring. Prøv at se, den er med i. Wow. Ej, så kan man lige køre lidt på mig på, når man sidder og timmer. Ej, hvad er det smart. Nå, Milla vil bare kigge på. Ja, du er bare nysgerrig. Mor har også købt noget til dig, Milla. Mor har også købt et lille ben til dig. Ja, det har jeg da. Hun skal da også have fredagslyk. Au, du bider min finger. Hun er meget legesyg. Ja, hvor ser det flot ud. Var det godt, jeg købte den store lunch surprise? Ja, yeah. Det skulle du også gøre en anden gang. De er over i vores brugs, Thomas. Man plejer aldrig at kunne købe sådan noget i brugsen. Men vi fandt den sidste gang. Ja. Fik du lige lyst til at starte på din snej? Ja, ja. Nå, vil I se, hvad jeg købte til fredagsslik? Kæmpe æg. Jeg købte også en pakke åbner senere til mig selv. Ja. Mm. Du har også købt kinder. Jeg har købt dejmis. Ja. Jeg tror, det er kinder æg. Og jeg har købt sådan nogle grove pitabrød. Mm. Makrel. Champignoner. Frikadeller. Fordi I også vil have frikadeller med på madpakken. Mm. Lidt blåbær. Nu kommer jeres fredagsslik. Er I klar til at se jeres fredagsslik? Ja. Sko, Malle. Der er sådan en pakke til at være med sådan en crunch. Milky Way crunch, tror jeg. Milky Way. Crispy Rolls. De ser gode. Kan I sige tak? Ja, men man skal huske at sige tak. Det var godt, skat. Og Malle, jeg er ked af, at du ikke kunne lide din Pollux-juler, når du fik med madpakken. Ja, de spreder du. Jeg har købt makrel til din madpakke. Malle elsker at få makrel med i skole. Nå, så har jeg købt ost. Salat. Og jeg har købt mere fredagsslik til jer to. Nu bliver far med sundt. Det er noget, far elsker. Nej, M&M's. Det er til børnene, ikke? Ej, Sofia! Han kravler! Og så Malle, fredagsslik. Tak, mor. Tak. Og så har jeg så købt nogle flere... Hvad laver du, Thomas? Jeg har købt nogle flere nuggets. Du har noget med, I vil gerne ville have flere nuggets, ikke? De fik McDonald's mad i går, når jeg købte med. Og vi købte en børnemenu, og der var kun 4 nuggets med per barn. Det er altså ikke nok. Nej, det er ikke nok. Jamen, jeg kan jo spise 8 nuggets. Det er en babymenu. Ja. Der var ikke den hvide dressing, det var udsolgt. Så to sådan. Nå, så købte jeg bernæssovs i spandevis, for Thomas vil gerne have bøf til aften. Ja. Spegepølse. Nej, lad det være, Sofie. Hiv mig i foden. Til Malles madpakke. Og se, hvad jeg købte til hunden. Oh, vil du give dem en værd? Okay. De skal da også have fredagsslik. Milla, hun stod og kiggede på det, de andre. Kom. Nu skal I også. Norske hænder, værsgo. Kom, værsgo. De ved godt, der skal skinner, når jeg siger værsgo. Hvad er det? Far har dem. Jeg tror, at far kommer her. Kom her, og kan I sit til, Malle? Hvorfor vil du gerne sit med? Åh, det var sødt at spørge. Okay. Milla, vil du sit? Giv på det. Kan jeg sit? Ah, Milla. Hun er ret vild. Milla, sit. Prøv at løfte pegefingeren, Sofie, og sige sit.
Sådan, nu sittede hun. Den gode. Ja, det var sødt. Åh, hvor var det sødt. Er det ikke bare sødt, vores hunde? Jeg synes, de er søde. Nå, nu skal jeg se. Jeg viser lige videre. Ja. Så køb jeg en sådan noget her. Det kan Malle også godt lide. Taco. Så køb jeg sådan en til fredagsslik. Chips. Ej, hvor bliver I forkæle, hva? Der bliver lidt overbrød for at se. Den her bedre kan åbnes. Og det er let på madring. Og det er LOL. Yes. Men husk, at jeg var taknemmelig at sige tak. Tak. Det var godt. Jeg er super glad for det her. Åh, oh, det var godt. Nej, Thomas, vi mangler tit nogle små krus eller skåle, når vi spiser skyr, og det koster kun 10 kroner stykket i Netto. Oh, det var så jeg købte en masse af de her søde skåle. Jeg synes, det er meget søde, de farver. Bare den blå. Og der er også lyserød. Ja. Var det ikke billigt 10 kroner? Vi mangler sådan nogle lidt altså, skåle til skyr, ikke? Men Sofia, jeg har købt noget mere, men det skal jeg altså dele med mor og far. Fordi det er lidt dyrt, og det smager godt. De her nødder, dem elsker pigerne. Men dem deler vi lige. De er lidt dyre i det. Og vi kan også godt lide lidt nødder til X-Factor, ikke? Der er også en snegl til os to til X-Factor. Pigerne har jo taget deres snegl. Malle har 20 startet. Så har jeg bare købt oksekød. Og lidt mere chokolade til vores skyr. 85%, det er godt. Så har jeg købt mandler til vores skyr. Ej, jeg har glemt, jeg køber så meget. Jeg har også købt berlinekage. Åh, vi kan jo ikke spise det hele dagen. Ej, men det er jo fordi, Malle, først var jeg Netto. Og så havde jeg jo glemt, at jeg havde købt berliner. Og nu køber jeg snegle i brugsen. Åh, men altså. Men det er godt, vi træner. Så må man godt, når det er weekend. Må det være OMG? Nej, oh my god. Ja, så køber jeg de her lys. Sofia, jeg skulle hilse jer for en pige, jeg mødte over i brusen. Nå. Der kom en pige, så sagde hun, Sanne Ville Family. Og så stoppede jeg så op, så hun, hej, og så hej, og så snakkede vi sammen. Og så sagde hun hed Emma, og hun blev kaldt Dyt, tror jeg Dyt. Og hun går i 7. klasse over på Osted skole, og jeg skulle hilse jer. Hende kender jeg, det er mig, der kalder hende Dyt, det er hendes kælenavn. Ja, jeg sagde, nu går jeg hjem og siger til ham, at Sofia er helt sammen fra dig. Malle, var det ikke sødt? Du har lidt glasur på din næse. Er det ikke sødt, Malle? Det var rigtig sødt. Så kender du en for 7. klasse, var? Ja. Det er sejt. Hun er jo noget ældre end dig, Malle. Ja. Og hun sagde også, hun kender mig, Sofia, og jeg skulle hilse. Så jeg, nu går jeg hjem og hilser, og det kan I høre her på videoen, jeg har at huske at hilse. Og nogle gange kalder vi hende M&M. Kom fredag. Og meget sødt, ikke? Jeg skulle hilse. Så siger man lige hilse igen. Eller hej, dude. Hej, dude. Okay. Nå, så køber jeg nok i dag. Ja. Knækbrød. Ja. Ej, det er så godt, det der knækbrød. Det er det elsker du? Og avocado. Og groft i det. Og så må du godt lige tømme det sidste pose. Nu er jeg faktisk ved at blive lidt træt. Ja, det kan jeg da godt forstå. Jeg synes så også, jeg har købt meget. Super meget. Gode ting, skal jeg. Det var godt. Og skal jeg vide, om der er noget laks et sted også? Det er der nok, når der er laksadresse. Mælk. Og mælk. Er det ikke nogen gode ting, Malle? Jeg synes, Sofia er forsvundet. Ja, hun. Gider hun slet ikke være med i dag? Tomater. Sofia, kommer du ikke at se med? Åh, nogle store tomater, ikke? Mega tomater. Ja. Det er fordi, at vi elsker tomatmad i det her hus. Det kan vi rigtig godt lide. Og laks. Ja, du gætter rigtigt. Hvad med alle? Så skal vi snart til Disney Show og hygge os i dag. Og til hvad hedder det? Taco? Ja. Ost. Ja. Ja. Og frugbrød. Kommer her. Ah, så kan vi lige klare os. Ja. Fordi når det bliver snevejr, så er sådan, det går lidt i vinterhi, så gider jeg ikke skulle ud og handle hele tiden. Og en god steg. Ja, du sagde, du ville have sådan lidt af bøf eller steg i aften, ikke? Er det okay? Ja, det er lækkert. Så bare en steg og pomfritter og bernæsesovs og grøntsager. Ja. Det er lækkert. Det er lækkert. Det er en ny skyr. Du skal lige se, hvad der står på den, for den er så helt ny. Fersken og henbær, det er lækkert. Og fersken og henbær. Det synes jeg er meget sjovt at prøve noget andet. Ja. Og det aller sidste er opvaskemiddel. Nå, hvad gætter I så på, det bliver? For alt det her. Ja. LOL er ikke med. LOL Surprise er ikke med. Det er ikke med. Nej.
Hvad gætter du på, Malle? Og sneglene er heller ikke med, de er fra buksen, men alt andet er med. Bare ikke sneglene. Oh. Ikke sneglene og løg. Og løg surprise. Okay. De ting er ikke med. Og vores abonnenter må også gerne gætte med. Ja. Men alt andet er købt i Netto, så må I gætte, hvad det bliver. Så røber jeg lige om lidt, hvad det bliver. I skal kun gætte med, hvis I har lyst. Men det er jo sådan en sjov leg, vi har lavet så mange år. Ja. Så derfor er det lidt sjovt at blive ved. Jeg røber lige om lidt, hvad det bliver. Malle må også godt være med. Ja, du skal skære først. Og den kasse er jo heller ikke, den er ikke med. Så lægger du dig lidt op af mit bud, måske. Jeg gælder på... Ej, det er alligevel kostet lidt, det tror jeg. Jeg tror, du har købt ind for... 950 kroner. Hvad siger du, Malle? Du var rigtig godt gættet. Det blev cirka 1000 kroner for det hele. Ej, det var altså godt gæt. Ja, det var det. Jeg skulle også til at sige 1000 minutter. Ej, det skulle du have gjort, så du var tændt på. Så du vundet med alle og far. Men så tænkte jeg, det men tænk, hvis det var under. Tænk, hvis det var under 950, så var det mig, der vundet. Ja. Så I var super gode til at gætte, og nu tror jeg, vi slutter af for den her fredags vlog i dag. Vi har optaget meget, ikke? Så tak fordi I så med. Og tak fordi I så med, og rigtig god fredag. Husk, der kommer Disney Show og X-Factor og alt det der sjove. Der er ikke noget bedre end fredag. Tak fordi I så med, og god weekend. God weekend. Mm-hmm.